Hej og velkommen til Carl Gustav, Mathias Palmqvist og Oscar Tolmans bevægelsesanalyse af mig, Carl, der laver et hammerkast med en frisbee. Ups, og det er mig, Carl. Så fint som jeg nu er. Vi vil begynde med, at jeg lige viser den første del af bevægelsen, jeg vil analysere. Og kastet sættes simpelthen i gang i kropsstammen. Her begynder vi. Altså først laver jeg faktisk, fra jeg står fra afslappet tilstand, laver jeg et twist i mit højre håndled, hvor den ligesom bliver klar til kast, kan man sige. Det er simpelthen en drejning, en rotering faktisk på af håndledet, for den roterer om sin egen akse. Ja, og som vi ser her, starter kastet faktisk nu, hvor at jeg trækker armene opad. Og det er en kontraktion i skulderbladene. Overarmen følger nu, og underarmen følger også allerede her. Og håndledet spænder jo også på vej op. Gør sig klar til at spænde. Her har jeg det slået tilbage, det vil sige, altså jeg flexer i håndledet. Kan man lige se lidt, så det senere kan blive skudt fremad af en håndled, der er en kontraktion ind mod underarmen, med en palmar flektion, som man kalder det, ind mod underarmen. Her er der faktisk tale, hvis vi ser på hele den her bevægelse fra her til her, er der tale om en glidende overgang af muskelkontraktioner. Altså det vil sige, at den ene muskelbevægelse bliver afløst af den anden, så hurtigt man ikke kan se man næsten ikke kan se skiftet. Og det her fænomen går også under navnet lag behind, at muskelkontraktionerne ligesom hele tiden lapper ind over hinanden. Og så kan man så se her, da den er i position, disken, så sker der en rotation i min overkrop her. Og det sker simpelthen ved først, at jeg hviler på min venstre fod. Nu, man kan se, at bøjer lidt i knæet, løfter lidt op i højre fod og laver en drejning på venstre fod. Drejning er næsten usynlig, men det er fordi jeg slapper meget af i kastet, men der sker en lille drejning i venstre fod. Så nu vil vi fokusere mere på højre hånden. Der kastes simpelthen med højre hånd, og så det vil sige, den tohodede armbøjer her aktiveres, da armen bøjes, som er, det er nok mere her begynder den at bøje. Det er i denne bevægelse er den tohodede armbøjer agonist og arbejder koncentrisk, mens den trehodede armstrækker er antagonist, og den dybe armbøjer, der sidder under den tohodede armbøjer, sådan lidt længere oppe her, er synergist. Dette efterfølges så af træk i hoften, som man ser her. Jeg bevæger simpelthen min højre side af hoften fremad nu, mens min venstre hofteskål bliver på plads. Man kan ikke sige min venstre hofteskål, men venstre hofteside bliver hvor den er, mens den højre hofteside bevæges fremad. Så der sker simpelthen et stræk i hoften, og også i knæet. Her sker der et stræk i knæet. Og det her knæ belastes også nu. Og hvis vi også lægger mærke til ankelleddet, kommer det også under en belastning, som det hedder. Og som man kommer ind på før, så bækkenets højre side presses nu frem, og skaber en drejning i bækkenet i forhold til rygsøjlen. Det vil lige følge nærmere her. Frem ryger bækkenet, og drejningen sker med rygsøjle der. Der nu vender hele kroppen den her vej af, med mit ansigt også peger henad. I stedet for kun, at min krop peger næsten ud mod kameraet, og mit hoved peger den her vej, så sker der simpelthen en drejning om rygsøjlen, så hele min krop peger den vej.
Drejningen, ja, er jeg kommet ind på. Jo, drejningen af bækkenet er i forhold til rygsøjlen sker ved at de skrå mavemuskler. Den kan vi komme ind på, den kan man se det bedre her. Ved de skrå mavemuskler forlængelse. De skrå mavemuskler arbejder ekscentrisk i starten og skifter over til at arbejde koncentrisk. Der står en kraftig spænding cirka her, inden de skrå mavemuskler arbejder koncentrisk, så der sker en forspænding. Herefter kontraherer de små mavemuskler koncentrisk her og drejer rygsøjlen, imens skulderpartiet og kastearmen stadigvæk er bagud. Det er simpelthen her. Det er den her bevægelse, hvis der er gang i, der forklarer bare lidt om mavemusklerne nu. Ja, som sagt er armen stadig bag min krop næsten, altså den er simpelthen bag mit hoved. Der skabes herved en forspænding i skulderpartiet, som vi ser her, og kastearmen, ja. Ben og hofte har skabt en muskelfundament, så brystregionen og kastearmen, og skulderpartiet og armene kan overføre maksimal kraft til disken. Fungerer næsten lidt ligesom en katapult, by the way. Off topic. Under selve kastet bruger skulderpladen overarms og underarmens håndledet. Det er også det vi kom ind på i starten med at ligesom lave en palmarflektion i håndledet. Og det kommer så her, hvor at jeg i den her bevægelse her flexer jeg, og så som jeg strækker armen, så trækker jeg simpelthen min håndflade ind mod underarmen, hvor jeg lige akkurat slipper den, sådan sendes afsted. Under selve kastet bruger skulderbladet overarm, underarm og håndledet. Armen strækkes ved kastet, og den trehovede armstrækker aktiveres og arbejder ekscentrisk. Den trehovede armstrækker er agonist, imens den tohovede armbøjer er antagonist, og kastet er fuldført. Når kastet er fuldført, har jeg simpelthen lavet et hammerkast. Her der ser vi den sidste katapultspænding, som jeg godt kan lide at kalde den. Jeg har kommet ind på den lige før med koncentrisk spænding. Her slippes den simpelthen, og så er der lavet et hammerkast. Nogle måder kastet kunne have blevet gjort bedre på. Jeg kunne jo have fået mere kraft i kastet, hvis jeg faktisk havde haft idrætstøj på, i stedet for en skjorte. Det vil jeg lige vise mig. Vi tager lige standardstilling. Der. Hvis jeg havde haft idrætstøj på i stedet for skjorte, som der faktisk ikke var så stor bevægelighedsfrihed i, som der nu ser ud til at var, og så et par tight jeans, som der, så ville jeg have meget mere bevægelsesfrihed, og jeg ville derfor kunne få en bedre kropsrotation, mere effektiv kropsrotation, og den her kropsrotation i sig selv ville øge den maksimale kraft, jeg ville kunne få overført til disken, så det er primært noget, jeg ville kunne gøre ved. Og hvis vi ser på min rotation her, så bevæger jeg faktisk ikke, det er måske også noget med rotation igen, men jeg bevæger mig simpelthen så lidt, at jeg ikke engang sådan hiver mit højre ben frem. Hvis jeg brugte mere kraft at hæve mit højre ben frem, ville der komme en større rotation. Men det tænkte jeg sgu ikke lige på, når jeg kastede. Så. Men ja, det er nok de to hovedpunkter, der er at gå ind på. Det var den her bevægelsesanalyse fra Carl Gustav. Ham der taler også, Mathias Palmqvist og Oscar Tolman. Tak for denne gang. Hej.